Pikachu! Velkommen tilbage til Jørgens Spiller Pokémon Omega Ruby. Der var jeg lige ved at glemme, hvad det hed, selvom jeg har sagt det sygt mange gange. Vi er nede i Cave of Origins, og jeg tror simpelthen, at vi kommer til at støde på den store, mægtige Primal Groudon i den her episode. Det bliver sådan rimelig voldeligt, hvis det er rigtigt i hvert fald. Alt ryster her. Og ja, det her, det kan godt... Jeg power-saver lige her, fordi jeg er ikke sikker på, hvor lang tid der går, før vi er nede ved den. Det er rimelig intenst. Efter et like, efter en kommentar. Jeg håber, I synes, det er mega fedt, det her. Jeg synes, det er ret fedt. Kom nu. Lad os komme nu. Kom nu. Det er nu. Ja, det er vist det her. Drenge og piger. Yes. Like lige for Kyogre / ikke Kyogre. Groudon. Wow. Nu må vi se, om vi kan fange ham. Det er slet ikke sikkert. Men nu tror jeg, vi skal kæmpe mod ham. Jeg har Jan ude først. For at lige at bruge noget Thunder Wave. Hvis vi kan slippe afsted med det, så vil jeg være super op at køre. Der er vores Magma Suit, så vi kan gå i lava. Fun fact. Magma hedder magma, når det er nede under jorden og ikke kommer oven til overfladen. Og så hedder det lava, når det kommer op til overfladen. Eller er det omvendt? Det bliver jo tvivl. Det er også lige meget. Liquid the magma. Okay, skal vi ned og gå i det her? Ja. Nej, han kommer bare op. Okay, jeg tror, vi skal kæmpe mod ham lige nu. Eller skal vi ride på ham? Hvad sker der her? Du kan høre en stemme fra inde i magma-suitet. Kan du høre mig? Maxi, det er den store Maxi her. Jeg har bygget et device, eller en ting ind i dit suit, så jeg kan tale med dig. Vi har modtaget en masse ting fra dit... Vi har modtaget en masse informationer fra dit suit, der siger, at Groudon er kommet frem. Er det rigtigt? Står den foran dig nu? Ja. Okay, du må høre efter. Du må ikke spille nogen sekunder. Hop op på Groudons ryg. Og så vil den tage dig til dens... et eller andet... nok til dens hule eller sådan noget. Lyden løb ud, så vi hopper op på den. Okay, det her, det er kogt. Kom så, lad os fange den Groudon, så vi kan bruge den mod Elite Four og vinde det her spil. Okay, slap af, mand. Og vi har stadig en Master Ball. Og som sagt, sagde jeg tidligere, da jeg fik Master Ballen, jeg kommer ikke til at bruge den mod ham her. Det vil jeg simpelthen ikke. Det er for nederen. Wow. Det her er next level. Okay. Wow, hvad er alt det her? Der står Groudon. Og vi står der og hygger os. Fint. Kan vi gemme her? Ja, vi kan gemme her. Okay, vi skal lige, som sagt, vi gemmer lige her. Endnu en gang, safe hacks. Okay, Groudon. Er det også to? Det er også to. Drenge og piger, jeg håber, I kan høre det herude og kan føle det. Drenge og piger og alt imellem. Lad os gøre det her. Lad os give den gas. Sådan. Kan vi fange Groudon? Er det nu? Okay, der sker et eller andet i baggrunden. Nå ja, den skal lige gå i primal form her. Okay, det er ret fedt der. Fed musik. Fed musik, jeg er fan, jeg er på. Ej, det er godt der. Er I klar? Jeg er så meget på. Wow, hvad så? Okay. Nu går det løs, drenge og piger. Jeg håber virkelig, vi kan fange den. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, det kan godt være, altså det var virkelig svært mig mod Kyogre. Men jeg ved ikke, om den her kan heale sig selv. Altså jeg havde store problemer med, at den anden kunne heale sig selv. Så den blev bare ved med at komme ud af det der niveau, hvor man kunne fange den. Jeg spildte så mange bolde. Jeg havde heller ikke helt nok, så jeg blev nødt til at sådan hoppe ud og spille flere gange faktisk. Okay, Jan. Vi håber ikke, du bliver one-shottet af et eller andet sindssygt. Okay. Thunder Wave. Yes. Okay, det kan man så ikke bruge.
fred på jorden. Det er okay, så ved vi da, hvad det er, vi er ude i. Vi kan ikke bruge det. Jamen, så kører vi sgu Blastoise ud. Nu håber jeg ikke, at jeg dræber den på sådan et slag her. Okay, tror I, at jeg dræber den nu? Det er jeg lidt i tvivl om. Altså, jeg skal bare have den ned i det røde der. Fordi hvis jeg ikke kan bruge noget mod den... Jeg kan ikke bruge vandangreb. Hvad fanden? Alt er forkert her. Okay, fair nok. Okay, det vidste jeg ikke. Hold nu op, det er helt forkert der. Okay, det her, det bliver en fail allerede, kan jeg mærke. Okay, for det første, jeg kan ikke bruge nogen som helst vandangreb. Altså sådan ingen. Vi er jo ikke engang i nærheden af den skade. Og jeg skal bruge det er den her, jeg skal bruge Mega Evolution på. Nu bruger den Rest. Åh, jeg har givet det der væk. Nej. Ej, det er surt. Den kan sove. Okay, vi kan få den ned med ham her. Ej, det er virkelig skidt, at jeg har brugt min Mega Evolution. Okay, en til. Og så kan det være, den sover, og så kan vi kaste en. Er vi heldige? Ej, altså nu tør jeg ikke engang at sige, om jeg er heldig. Nej. Nå. Det er derfor, man gør det her. Hvor er det nederen, han laver? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Godt critical hit der. Det var totalt vores chance for at få den. Nej, hvor er det depri. Sådan kører det. Det er derfor, man gemmer lige der. Nu skal vi se at se den her intro igen. Ej, hvor surt. Nå. Men nu ved vi det med Blastoise i hvert fald. Blastoise skal overhovedet ikke... Vand er åbenbart ikke. Det er også... Okay. Fisen der har en ild-Pokémon, når man bare tænker, fedt. Jeg har Blastoise, og så er der bare ikke noget at gøre. Intet. Vi kører endnu en gang her. Groudon, don't you go down. I want you on my team. I want you to be the very best. I want you to make me the very best. Greatest of them all. Jeg ville ønske, at jeg skulle skippe det her. Drenge og piger, det her det kommer til at trække lidt ud. Som jeg sagde, det her det var nok den kamp i Pokémon, der har taget mig længst tid, da jeg spillede sidste gang, så... Well played, Groudon. Okay, slap af, Groudon. Jeg vil bare gerne lige vinde her. Ja. Yes. Shit. Altså, jeg har sådan lidt stress over det også. Hvorfor fanden må jeg ikke bruge Thunder Wave på den? Så bruger vi bare Discharge. Så kan vi give den lidt skade her. Af hvad? Er den jord? Også. Det er det derfor, Jørgen. Det er da først gået op for mig nu. Det er da ikke engang på grund af... Det er da nok ikke fordi, det er Thunder Wave. Altså, det er ikke fordi, det er paralysering. Det er fordi, at den er ground. Den er da ground og fire. Ej, Jørgen, din store knold. Okay. Det bliver sådan noget, hvor man skal overveje, om jeg skal have trænet med nogle flere trænere, før jeg skulle kæmpe mod ham her. Fordi det her, det bliver lidt svært. Hvorfor i alverden ville den bruge Earthquake mod mig? Jeg kan godt lide, at den mister noget special defense, når jeg gør det der. Nu bruger han Rest. Okay. Så, Latios. Don't kill him.
Okay, endnu en purge her. Masse fysisk angreb lige i hovedet, men ja, det giver dig god mening. Okay, hvad sker der for de der... Det var bare dens... Er det sådan, vi bliver nødt til at kaste en... Ej, den var ikke nede i det røde. Jeg kunne slet ikke få den. Men den sover. Ej, det er ikke godt nok, det her. 1, 2, 3. What? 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 Seriøst? What? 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 Jeg havde legit kæmpe problemer med det her, da jeg spillede... What? Okay, det her, det blev væsentligt nemmere, end jeg regnede med. Fair nok. Groudon siges at være personificeringen af landet, altså land. Og legenderne siger, at der er mange, den har haft mange kampe mod Kyorke. Og hver har prøvet at få naturens kraft. Hvor er det fedt. Ingen navn, den skal bare hedde Kyorke. Hvor er det sindssygt. Sindssygt. Teknisk set vand vi over den, det skal man aldrig gøre. Husk det der, save før. Jeg ved ikke, om man vil kunne kæmpe mod den igen. Det tror jeg ikke. Jeg ved det ikke. Det må I skrive ned i kommentarfeltet. Kan man det igen? I hvert fald, så fik vi den. Yes. Ground og fire. Vi har heller ikke noget ground. Så det er ikke lækkert. Earthquake. Og det er okay, fordi ild og, altså, vand er i forvejen godt mod ild, og vand er i forvejen godt mod ground. Så lige meget hvad, så vil vand være godt mod en. Så det er to dårlige en, men til gengæld, ja, så er det bedre, ja... Så er der nogen, der spiller over, og jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige. Ja. Men ja, vi har den. Vi har den gode gamle, gode gamle Groudon. Her er professor Birk. Hvad så? Huhuha. Ej, det var lækkert. Det her, det var virkelig væsentligt lettere, end hvad jeg har prøvet før. Det var godt nok sindssygt. Først, det var den første bold, vi kastede i hovedet på den, og vi har stadig vores masterball. Ikke noget der. Jeg skulle ikke stresse over, at jeg skulle bruge en halv time på at fange den. Åh, nu er alle glade. Alle er lykkelige. Det er som om, at spillet slutter nu. Det er en eller anden mærkelig, der bare taler i sådan en robotsprog. Ja, ja, ja. Kæft, det går godt her. Ja, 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 vi klarede den. Natalie, så er det alt sammen overstået. Natalie, vi skylder dig en stor gang tak. Se over dig. Himlen over Sotopolis er blevet normal igen. På en eller anden måde, så er det mega varmt. Det er den energi, som er blevet... Som er, har samlet sig dybt inde i hulen. Som nu flyder ud. Og flyder ud over, i den store verden nu, eller hvad? Det er som om, at der er en usikkerhed og en frygt, som var for nogle øjeblik siden, som nu er helt væk. Mit hjerte føles som om, at det føler fred. Havet eller landet, Pokémoner eller menneskeheden. Al den her tid, vi har brugt på at... Al den her tid, vi har prøvet at få vores glæde ned over dem. Selvom det betyder, at vi har ødelagt hinanden. Det var meget mærkeligt. Se, hvordan det er blevet... Se, hvordan alt er lykkedes nu, og hvordan verden er kommet tilbage til den... Fået dens naturlige balance tilbage. Jeg tror, det er på tide, at vi gentænker, hvordan... gentænker den her start... Og det betyder, at vi genskaber alt, vi har gjort fra bunden, og får det rigtigt den her gang. Hvad synes du, Maxi? Jeg tror, du måske har ret. Men personligt i det her tilfælde, så er der nogle forkerte ting, man har gjort, som ikke gør godt igen. Og dem bliver nødt til at føle straf. Der er nogle ting, jeg bliver nødt til at aftjene min pligt for. Altså hun... Min straf. Jeg er nødt til at aftjene min straf. Lige meget, hvor meget jeg har gjort for at gøre dem rigtige.
Og jeg har gjort de her ting forkert, og jeg bliver nødt til at gøre, få hele verden tilbage. Det er for meget at bede om, at jeg skulle have en ekstra chance for at starte fra ny leder. Uden tvivl, så har du gjort nogle onde ting, som aldrig kan blive tilgivet. Du har gjort nogle ting ikke kun mod Team Magma, men også mod alle levende ting på den her planet. Lige meget om de er store eller små. Men det er derfor, du bliver nødt til at sætte tingene rigtigt og gøre de tingene gode igen. Du er nødt til at gøre alt godt gør alting godt for alle de ting, du har gjort. Selvom du risikerer dit eget liv. At sætte tingene at gøre bod på de ting, du har gjort forkert, uden at løbe væk i frygt. Er det ikke det, som voksne accepterer som responsibility på dansk? Som ansvar? Skulle du finde muligheden for at finde det inde i dig selv, så vil jeg, Team Magma Tabitha, så vil jeg gerne stå ved din side og være din rådgiver for evigt. Tabitha, tak. Okay. Du ved, en dag så vil vi voksne være i stand til at give den her verden videre til I små idioter som jer og resten af generationen. Men hvad med den? Men hvad for en verden er det, vi voksne laver? Hvad for en verden er det, vi gerne vil give videre til vores børn? Det har vi ikke rigtig fundet ud af selv, og vi bliver aldrig rigtig i stand til at komme nogen steder hen. Så hvad med, at vi vil lave en verden, hvor vi alle sammen kan eksistere på samme vis? Når alt kommer til alt, så kunne det være en verden, hvor vi... kæmpe os for at få, eller kunne det være en verden, vi... sådan et eller andet. Jeg tror ikke, at vi kan... Jeg ved det ikke, men jeg tror, at vi kan starte med at give det noget tid, og så kan vi tænke over det. Alt, hvad vi kan gøre nu, lige meget om vi hedder Team Aqua eller Team Magma, eller lige meget hvad. Eller hvad end vi hedder. Du var i stand til at bruge den blå orb, og jeg tror, du vil være i stand til at klare det her. Giv den til Grouderen, og så vil du være i stand til at kontrollere dens primale revolution. I hvert fald i en kort periode. Som under kamp. Jeg har fået den røde orb, så den giver vi til den gode Grouderen. Og det er fra mig. Vi ses, Scrap. Lille fjolle. Tror jeg oversætter det til. Det er lidt mærkeligt. Team Magma og Team Aqua er lavet op af mennesker, som har modsatte idealer og modsatte mål. Men måske kan vi lære at mødes på halvvejen. I hvert fald en lille ting ad gangen. Jeg ved, det er meget at forvente, men jeg tror, at alt vil ændre sig. Men jeg håber, at den her krise måske vil hjælpe det med at tage de første små step fremad. Jeg tror, at mange ændringer sker nu hen over hoven. Jeg håber, at du vil være i stand til at rejse igennem den her verden og se de dejlige ting med dine egne øjne og blive styrket af de nye ting i dit hjerte, som du ser på din rejse. Men for nu, så vil jeg håbe, at du vil tage imod den her bys Pokémon Gyms udfordring. Jeg tror, du vil finde den samme volde, som hjalp os før, som venter på dig. Han er stærk, men på den måde du er nu, så er jeg sikker på, at du vil være i stand til at kæmpe mod ham med ligeværdige muligheder. Og når du rejser med os, så bør du bruge det her. Den her fløjte er en af mine yndlingsting. Yay! Ion Flute, den er nice. Eonfluten er et bevis på båndet mellem dig og Latios. Lige meget hvor langt væk I er fra hinanden, så kan du spille på fløjten, og så vil han flyve lige til dig. Så kan den komme ud af skyerne og flyve til det land, du gerne vil hen til. Ja, det er ligesom da vi mødte Latios på den sydlige ø.
mennesker, Pokémon og naturen selv, vores overlevelse i den her verden, kræver, at vi arbejder sammen i harmoni. Jeg føler, at vi lige nu er begyndt at forstå det, og jeg tror, og jeg overvejer lidt, om den her verden vil være i stand til at fortsætte på den her måde fra det her øjeblik. Det føler mig med utrolig overvældende spænding at se, hvordan der sker. Natalie, dig og dine Pokémon måner lever og vokser op i den her forandrede verden. Jeg gad godt at vide, hvilken effekt det vil have på dig. Hvad vil du tro? Hvad for nogle idealer vil du tro på? Hvis vi får chancen for at mødes igen, så håber jeg, at du vil være i stand til at vise mig og mit team de svar, du har fundet. Indtil da, så ses vi. Lad os sige, han skrider bare. Jeg ser Brandon nu. Phew. Det føles som om, vi endelig kan slappe af, hva'? Jeg gætter på, at det er på tide, at jeg siger tak for alt, hvad du har gjort, Natalie. Du ved, da hvis vi tog afsted fra Little Root på samme tid, så det ser ud som om, at du løb afsted alene, og du efterlod mig bagved. Det føles som om, vi ikke engang er på samme niveau mere. Du ved. Altså, jeg bliver egentlig lidt en smule ensom, når jeg tænker på det på den måde. Men det ville det være, hvis jeg virkelig troede på det. Men, altså, du gjorde noget helt utroligt. Så tag det lidt stille og roligt på et lille stykke tid. Ikke også, min ven? Vi ses senere. Fedt. Groudon. Got the Groudon, boys and girls. So good. Tusind tak, fordi I har set med det her afsnit. Vi har fået Groudon. Næste afsnit, der skal vi prøve Groudon. Vi skal mega evolve, primal evolve, gør alt det der snask. Woo, Groudon. Lækkert. Vi har fået den. Det var meget lettere, end jeg havde regnet med. Også selvom vi kom til at teste den en af gangene. Taler vi ikke så meget om. Men ja, han har et fast plads på vores hold. Og tusind tak, fordi I ser med. Efterlad et like. Det her, det var en vigtig episode. Så hjælp mig alt, hvad I kan. Del den her serie med jeres venner. Og så ses vi i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så gå tryk lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.